Jeg hedder Henrik Pedersen, og jeg er direktør i Energi Hurup, som er et multiforsyningsselskab. Og hvis vi snakker vores vand, så forsyner vi området ca. 3.000 husstande med rent drikkevand. Inden vi gik i gang med det projekt her, så havde vi nogle gamle renvandstanke, som var bygget op i betonelementer. Vi begyndte at nære en vis skræk for, at de var altså begyndende utætte. Så vi havde behov for at få fundet en ny måde at opbevare vores renvand på. Der faldt vi over de her vandtanke, som Vaving kunne tilbyde os. Og det synes vi, der var rigtig interessant, både af miljømæssige årsager, fordi alternativet var jo egentlig, at vi skulle bygge rustfri tanke op inde i en bygning. Og det havde vi lidt svært ved at se os selv i, specielt efter, at vi havde fået lavet en jordbundsundersøgelse, der gjorde, at vi skulle støbe nærmest 3 meter sokkel for at kunne bygge den bygning, der skulle til. Jeg kunne simpelthen ikke se mig selv i spejlet hver morgen, hvis jeg skulle til at lægge sådan en gammel CO2-forurening. Altså det har virkelig været vigtigt for mig at kunne slippe for den del af det. Og det gjorde så lige pludselig, at vi fattede interesse for det projekt her med plasttanke. Vi synes, det var genialt. Vi synes også, der er rigtig meget miljø i det. Og vi kan stå inden for, at de her materialer, det også er noget, der kan genbruges. Vi havde brug for ca. 300 kubikmeter at kunne opbevare det drikkevand, vi havde brug for at kunne pumpe ud til byen. Så jeg kalder det rent faktisk for fremtidens vandværk, fordi jeg tror på, det er fremtidens vandværk. Og vi bliver også fuldt af nogle ingeniørfirmaer, der synes, det her det er ganske interessant. Og min skræk, da vi begyndte at snakke plasttanke, det var, får jeg nogensinde dem drikkevandsgodkendt? Ja, det gjorde jeg. Det var faktisk ret simpelt, og Thisted Kommune bakkede også rigtig meget op i det. Det gør mig stolt, og det gør mig glad, at vi har lavet et projekt, jeg synes, der holder sig inden for nogle fornuftige økonomiske rammer. At vi kan tillade os at sige, at vi virkelig har tænkt miljø ind i det. Og når vi er færdige her, og vi får tankene dækket til, jamen så er det vores plan, at vi skal have plantet nogle vilde blomster og noget henover, så vi får skabt et fauna for insekter og måske lidt dyr i området.